Hej, jeg hedder Reiner Garsten, og jeg er filmproducent. Jeg har lavet alle Anja Victor-filmene, alle Krumme-filmene. Jeg har lavet Det forsømte forår, jeg har lavet Kun en pige, jeg har lavet Rich Kids, jeg har lavet Gyseren sidste time. Min film er blevet set af millioner af mennesker, og nu laver jeg den super fede Bølle-Bob-film for alle. Den har premiere i sommerferien i 100 biografer over hele Danmark. Og har du lyst til at være filmstjerne i den? Har du lyst til at opleve den store premiereaften? Gå op ad den røde løber. Bliv fotograferet af alle fotograferne. Har du lyst til at opleve filmens magiske verden med kameraer, lys, kulisser, skuespil? Har du lyst til at være stjernen i Bølle-Bob-filmen? Så skal du tilmelde dig verdens største filmcasting her på arto.com. Du kan blive Bølle-Bob, du kan blive Lise Mette, du kan blive Smukke Sally, du kan blive Leslie, du kan blive alle de super fede Bølle-Bob børn her i denne her film. Det bliver noget af det største, vi nogensinde har oplevet. Tilmeld dig og bliv stemt på at gå videre til de store finale i den verdens største filmcasting her på arto.com. Velkommen!